Dygtig. Ah, sæt. Dygtig, det var flot. Skal den her på? Ja, tak. Mor, jeg går lige en tur med Vilma. Hov, vent lige. Du skal lige have mundbind med over til bedstefar. Det er jo ikke hans corona, vel? Guess not. Jamen bedstefar, hvorfor har du så høj feber? Jeg tror, det er fordi, jeg har fået en influenza. Jamen bedstefar, hvorfor har du noget sådan på hovedet? Det er fordi, jeg døjer med en meget hovedpine. Jamen bedstefar, hvorfor hoster du sådan? Jeg har jo røget hele mit liv. Jamen bedstefar, hvorfor kan du ikke trække vejret ordentligt? Jeg har fået corona. Jamen bedstefar, hvorfor har du så høj feber? Hvad mener du? Jeg er frisk med corona. Jamen bedstefar, så skal du da have mask på. Hvad har du da gang i? Jeg har det helt fint. Vilma! Så det var flot. Ja, og sæt. Ej, det var godt. Mor, jeg går lige en tur med Vilma. Med Vilma. Med Vilma.